onsdag, første onsdag i måneden, og derfor så er det onsdagskraft. Ja. Han havde MC. Ja. Er du klar, gammel? Ja. Hvad med Vanda? Er de klar? Ja. Han sagde, da vi kom derhen, der... Han er blevet så gammel, han godt kan lide skimmelost, men det er for hans handsker. De er blevet muler, fordi han har kørt så sjældent. Det er altså bare galt. Så er det også. Det er jo ligesom at køre og blive sandblæst af den der lastbil. Ja, fandme, ja. Jeg har prøvet at komme om, men det er ikke fandme at holde ud og køre med, mod.
fødselsdag, småsten. Hva? Tillykke med fødselsdag. Fødselsdag? Ja, var det ikke derfor, vi kørte på alle de småsten? Jeg ved ikke, hvad det var. Nå. Jeg kunne lugte, at var mere grus fra det, gang. Hold da, ja, det var der fandme også. Vi kørte også for dig. Ej. Ej, der skulle jo være vist, at der var opflyttet lidt på. Ja. Tak for det kanontræf, onsdagstræf. Seven Sons, de takker fra og vil hjem over. Mega fedt vejr. Den gamle, han har mistet overblik over, hvor han har hans nøgler. Fandt du den? Ja! Sådan! Blåskimmel! På med blåskimmel! Så er vi sgu kommet hjem fra en dejlig tur til Hanherred Motorcykelklub til onsdag straf. En fantastisk sommeraften i dejligt vejr og sådan noget. Så, og der er lige kommet en lille pakke med mad. Ja, hvor fanden er det her? Her er en sko. Det der grusvej. Ah,